Hej, jeg vil starte med at tune nogle hæksyl før. Jeg har 3 forskellige slags, så jeg vil starte med small til Hansen hæksyl. Her har jeg så en, jeg lige har været lidt i gang med, men hvor du simpelthen knækker lige her, så du knækker alt det der ler, der er her i bunden af. Det er mest for at få dem til at flyve. Så piller du lunden ud sådan her, bare hiver, så er det noget. Hvis der sidder noget af det her lilla i noget på lunden, så skal det lige pilles af. Så piller du bare det af, og så knækker du den der. Her. Men det har jeg så gjort på en. Så tager du lunden, sætter du ned i den her. Du har hævet enden af. Så skubber du sådan en lille hylster ud, og tager lunden op. Sådan der. Lunden ned i. Her der har vi et standard hæksyl. Det kan flyve, ikke sådan helt vildt, men det flyver. Så over til den her, hvor vi tog lunden ud. 2 sekunder, jeg mangler lige noget. Der ned i åbningen, her, hvor lunden er sådan, der tager du lige sådan en skrue, cirka størrelse, skruer lidt ned, så du kan hive den her hylster ud. Vender du den på hovedet i, sådan bunden er opad, så tager du en tang, klemmer opad. Sådan der. Så tager du en saks, klipper lige til cirka H'et i hæksyl af, smider det i skrælleren, tager du et stykke, så tager du din lund, sætter den ned i, bøjer den der lille flap der normalt er bøjet, den bøjer du ud, så klemmer du her på toppen, sådan der, og laver på en måde sådan V i den. Så når du har klemt, så bøjer du den sammen, så den får sådan en V-form. Klemmer du lige godt. Har du en ståltråd ved siden af dig, hvor du tager et stykke. Det behøver ikke være meget længere end en Langemand, altså. Sådan et stykke her. Så sætter du det rundt om V'et, sådan at den bliver holdt godt sammen. Kan, hvis du vil, tage din tang lige og tage de 2, drej dem godt rundt. Sådan her. Og så er det simpelthen bare at sætte ild til den der, så eksploderer den. Den her, den flyver. For at gøre det lettere for jer selv, så kan jeg også lave en her, af dem der hedder sikkerheds. De har ligesom sådan en lille låg på. Så tager I bare selve hæksyl, piller låget af, klemmer på enden, laver det der V igen, som jeg snakkede om, hvor du klemmer den godt og grundigt sammen, og så får du den ligesom lige bøjet ind, sådan der. Så sætter jeg den låg her på igen, omvendt, sådan at den går udenover, sådan der. Den her, den flyver også helt vildt. Hvis I vil have den til at eksplodere, så tager I lige noget malertape, noget tape, gaffe rundt om her, sådan og holder det sammen. Og sidst men ikke mindst, nogen fra Hjem og Fix i år, altså dem de har i år, 100 for 10 kroner eller hvad der. Uden det der hylster inde i, så der klemmer I bare her på toppen. Trykker lunden ned i. Ordentligt, sådan den sidder helt ned. Klemmer I på toppen. Laver det såkaldte V i. Sådan der. Klemmer lige det godt sammen, så det sidder der. Det er lidt vigtigt, fordi de ikke har hylster. Så tager jeg et stykke ståltråd. Sætter på. Bum bum. Spænder det godt. Den der, vipper den om.
Og bang, så har I 2 her. I er sikre på, der siger bang. En her, der flyver. Og en her, hvis I taber, siger den bang. Ellers så flyver den. Simpelthen, så let er det. 5 minutter, så har jeg lavet sådan 4 her. Plus fortalte jeg om det. Tak for den her gang. Tak fordi I watchede. Der kommer lige en video mere. Eller også bliver det i slutningen af den her video. Jeg ved ikke lige, om jeg får det klippet sammen. Men der kommer, hvor der bliver testet. Og de her, de bliver testet. Altså, den her bliver testet. I kan se, den flyver. Den her flyver. De 2 her, de springer. Men tak fordi I watchede. Farvel.